Hej Steffen. Jeg skal så bestemme eddikesyreindholdet i husholdningseddike ved hjælp af titrering. Øhm, og her, som du kan se, har jeg så lavet to målinger, hvorpå den første lyder på 16,7 ml, anden måling på 18,2 ml, hvilket altså det er noget af en forskel. Men her har jeg så fået et gennemsnit på 17,45 ml, hvilket jeg skal bruge nede i nedstående opgaver. Og her starter jeg med opgave 1 og 2, og den lyder på, at jeg skal finde stofmængden af natriumhydroxid. Yes, og den stofmængde af natriumhydroxid, som er tilsat ved ækvivalenspunktet, vil også være eddikesyren stofmængde, da de reagerer i et forhold 1 til 1. Så det er altså to fluer med et smæk. Og formen for stofmængden lyder altså, at det er koncentrationen gange opløsningsvolumen. Her siger jeg 0,100 mol per liter, fordi jeg gerne vil have det angivet i molær, ganget med 0,01745 liter, som er så mit gennemsnit omregnet til liter, hvilket er lige med 0,001745 mol. Yes. Og det var som sagt både natriumhydroxid og eddikesyrens stofmængde, da de reagerede i forhold 1 til 1. Videre til opgave 3. Her skal jeg så bestemme eddikesyrens molarmasse, og det går ud fra den her formel, som lyder, at det molære massen gange stofmængden. Og her skal jeg så først finde molærmassen af eddikesyren, for det har vi ikke fået oplyst, hvilket jeg gør ved at gå ind i det periodiske system og aflæse grundstoffernes atommasse ud fra eddikesyrens reaktion, som altså det er den her. Så jeg går ind og aflæser de forskellige stoffer, hvilket jeg får til 60,05 gram per mol, som jeg kan bruge i opgave 4, hvor jeg skal beregne massen af eddikesyren. Og massen af eddikesyren er lige med de 60,05, som var molærmassen, gange gram per mol, gange min stofmængde af både natriumhydroxid og eddikesyren i lim, og det er så lige med 0,1047 gram. Yes, som jeg også skal bruge i nedstående opgaver. Videre til opgave 5. I den her opgave skal jeg så sætte lærereddikens densitet til 1 gram per milliliter, og derefter beregne masseprocenten. Hertil bruger jeg formen, som lyder, at densiteten af stoffet gange volumen, og der siger 0,1, for det var densiteten. Vi skulle sætte lærereddiken til gange 2 ml, da det var det, der var tilsat af lærereddike. Og det så er lige med 2 gram. Yes, det kan jeg så bruge til at udregne masseprocenten. Fordi nu har jeg fået oplyst alle tal, vi skal bruge til at udregne masseprocenten. Og de sætter sig bare ind i formlen, som altså lyder densiteten af stoffet over densiteten af blandingen gange med 100. Jeg sætter dem ind, og der tager jeg så som sagt densiteten af mit stof, som blev 0,1047 gram over de 2 gram, som jeg fandt overstående, gange med 100, og her får jeg et tal, der lyder på 5,235%, som jeg kan bruge nede i opgave 6, hvor jeg skal beregne afvigelsen i procent, og så se om mit resultat vil stemme overens med varedeklarationen, som altså var på 5%. Og altså, der sætter jeg så bare mit tal ind. Jeg sætter de 5,235 ind, minus 5, som var min tabelværdi, altså varedeklarationen over 5, gange med 100 for at få det i procent. Her får jeg så en afvigelse, som du kan se, på 4,7%. Og altså hvis det skulle være perfekt, så ville den jo ligge på 0. Men jeg har altså fået en afvigelse på 4,7%, og det kan jo så skyldes nogle fejlkilder, såsom at jeg måske har tilføjet for lidt eller for meget natriumhydroxid eller noget. Jeg kunne i hvert fald forestille mig, at det var noget med mængderne at gøre, men ja, det er hvad jeg har fået afvisen til. Det var vist alt. Hej hej.